Fordelings- og værdipolitik. Samfundsfagsopgave af Alberte, Emil, Oscar og Katarina. Vi starter med fordelingspolitik. Fordelingspolitik er et udtryk, som dækker over politiske partiers politik omkring, hvordan midlerne skal fordeles i samfundet. Altså hvor høj skatten skal være, og hvor meget velfærd der skal være. Vi starter med den venstreorienterede fordelingspolitik. Enhedslisten. Enhedslistens partiprogram skriver, at de går ind for høje skatter og social lighed. Derfor har vi valgt at placere dem i denne ende af skalaen. Alternativet har selv ved flere lejligheder udtalt, at de ligger lige ved siden af Enhedslisten, når det handler om økonomisk fordelingspolitik. Ydermere står der i deres partiprogram, at de går ind for materiel lighed og social tryghed. Derfor er de placeret her. Socialistisk Folkeparti har ligesom Enhedslisten og Alternativet en socialistisk holdning til fordelingspolitikken. De er bare blødere socialister, og derfor er de placeret her længere inde mod midten. Socialdemokraterne er ligesom de før nævnte partier også af socialistisk holdning. Det kan man se, fordi de går meget ind for velfærd. Dog er de mere bløde socialister, da de også går ind for markedspolitik og har meget til fælles med de socialliberale partier. Derfor er de placeret her endnu længere ind mod midten. Dansk Folkeparti. Dansk Folkeparti går meget ind for velfærdsstaten, hvilket placerer dem langt mod venstre. Samtidig går de også meget ind for økonomisk frihed, hvilket der skulle trække den til højre. Venstre mod højre giver så midten, derfor har vi valgt at placere dem her på midten. Radikale Venstre. Radikale Venstre er et socialliberalistisk parti, som går ind for økonomisk frihed, men samtidig vil de gerne værne om de fattige i samfundet, hvilket placerer dem her lidt til højre for midten. Venstre. Venstre vil helst ikke have, at staten skal være alt for dominerende, men de vægter også det sociale sikkerhedsnet højt. Alt i alt er de bløde socialister, og derfor er de placeret til højre for midten. Konservativ går meget ind for markedsøkonomi og lægger vægt på, at erhvervslivet skal have gode vilkår. De vil også gerne værne om de svageste, derfor er de placeret meget her til højre, men stadig ikke helt ude i kanten. Og vi slutter af med Liberal Alliance. Liberal Alliance, som navnet siger, er det et meget liberalt parti, som går meget ind for lav skat og høj økonomisk frihed, hvilket placerer dem i den højreorienterede ende af den her skala. Næste punkt er værdipolitikken. Værdipolitik er et udtryk for den politiske debat om værdispørgsmål, såsom ligestilling, miljø, abort og indvandring. Og her har vi altså den venstreorienterede side, som går ind for lempelig indvandrerpolitik, blødere straffe, højere ulandshjælp og meget fokus på miljøet. Og den højreorienterede side, som så er modsat, altså stram indvandrerpolitik, hårdere straffe, lavere ulandshjælp og mindre fokus på miljøet. Vi starter igen over i den venstre side med Alternativet. Alternativet, for dem er miljøet meget, meget vigtigt, og derfor er de blevet placeret her allerlængst til venstre på den her skala. Så har vi Enhedslisten. For Enhedslisten er deres klimapolitik også meget vigtig, dog er den ikke lige så vigtig, som den var for Alternativet. Derfor er de lige kommet et skridt tættere på midten, hvis man kan sige sådan. Så har vi de radikale venstre. De har også en meget de har stort fokus på deres miljøpolitik, hvilket også placerer dem her på den her venstre side. Men ydermere går de også rigtig meget ind for løs indvandrerpolitik, hvilket placerer dem her på den venstre. Så har vi Socialistisk Folkeparti, altså SF, som også mener, at der skal tages hensyn til miljøet. De er også generelt meget åbne for indvandring, som også placerer dem på den venstre side af midten. Næste parti er Socialdemokraterne. Socialdemokraterne har
en lidt strammere udlændingepolitik end de andre partier, vi har talt om indtil videre her inden for værdipolitikken, men den er stadig stram, så derfor bliver de placeret på den venstre side af midten. Så har vi Liberal Alliance. Liberal Alliance er meget EU-kritiske, og de vil gerne beholde kronen. Men derudover så deler de mange værdipolitiske holdninger med konservative, som kommer næste gang. Og derfor bliver de placeret cirka her på midten. Så kommer konservative. Konservative går kraftigt ind for, at man skal stramme op over for den store indvandring, hvilket så også gælder for Liberal Alliance. Og derfor er de her to blevet placeret lidt til højre for midten. Næste parti er så Venstre. Venstre er også meget tilhængere af den stramme indvandrerpolitik, og de ligger så der på grund af det på den højre side af konservative, fordi at de går ind for en endnu strammere indvandrerpolitik og hårdere straf. Næste parti, det er så Dansk Folkeparti. De er meget kendte for deres stramme indvandrerpolitik, og de vil gerne indføre hårdere straffe for forbrydere og lavere ulandshjælp. Det vil sige, at alt i alt skal de placeres herude på den mest højre side af den her skala. Det var så alt, hvad vi havde af vores screencast i dag om samfundet. Tak fordi I lyttede med.